Hej bloggen. Så er jeg lige kommet hjem på skole for cirka 2 timer siden. Lang dag, men som I kan se, så har jeg lige lagt sådan en lille video på Facebook med Signe, som så er mørkefarvet. Og jeg Kim, som så også gør lidt grin af Cecilie, men Emma. Ja, det var bare sådan noget, når vi keder os med matematikken, som mange nok gør. Spritus, som jeg faktisk har brugt lige for. Ja. Nå. Men så skal jeg lige huske noget. Nicole fra min klasse. Til dig. Jeg må ikke, min far har sagt, at jeg ikke må tage den der klamme skilt på min skole. Under ingen omstændighed må jeg tage den med. Så jeg synes, du skal se den. Her i stedet for. Ja. Og når den på et tidspunkt gider at tage sig ud, så skal jeg nok lige flash den igen. Ja. Og det er den der hedder skildpadde. Den er gad ikke lige op, tror jeg. Skildpadde. Men det er dejligt. Men så i dag, også i vores matematiktime, så lavede mig og Kira Signe sådan noget test med. Jeg kunne se, hvor godt jeg kendte min anden bedste veninde Cecilie. Og det var sådan noget 10 spørgsmål, og så skulle jeg sige, hvad der passede, og så skulle hun så svare på, om det var rigtigt. Jeg havde en fejl. Jeg fik først hjælp, det var også noget, jeg ikke kunne. Eller noget, jeg faktisk ikke vidste. Så det var også lidt ærgerligt. Men ja. Jo, ja. Så, det er jo fredag. Så skal jeg jo store ting og sager nogle gange. Og i aften skal jeg altså spise uldersløb hos en veninde fra Maria O. En rigtig dejlig pige. Faktisk en af mine bedste veninder overhovedet. Jeg har kendt hende i rigtig mange år nu, tror jeg faktisk. Så hun er rigtig god veninde, og hende elsker jeg over alt på jorden. Det er helt vildt. Hun er sgu en dejlig sød. Så hende skal jeg over til festival, og så skal jeg sove i. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror, det kommer til at gå fint. Du piller lidt hår snart. Ej, det var fordi det sidder helvede til, og kan jeg også godt se, at det er sådan lidt og det er pisse umuligt, det er en dårlig lordag. Kan jeg godt fortælle jer også. Og så læste jeg noget i dag på Facebook. En veninde kan man ikke kalde det, men en har skrevet til status: døm ikke folk, før du kender dem. Jeg giver hende ret. Men jeg synes ærligt talt, at når I skriver sådan noget på jeres Facebook, status, MSN, Twitter, you name it, og alt sådan noget, skal I lade være med at gøre det selv. Det må I så give mig ret i, eller lade være. Man skal ikke skrive, at andre ikke skal dømme folk på grund af det, de ser ud som om. Når de kender dem. Men hvis I skriver, så kan I fandme også lade være med at gøre det selv. Fordi det er sådan noget, der irriterer mig virkelig. Og ja, jeg ved det godt, jeg gør det også nogle gange selv, og jeg synes heller godt, at jeg skal gøre det. Det er også dobbeltmoral. Det ved jeg sgu da. Så derfor er jeg begyndt at lade være med at dømme folk, før jeg kender dem. Og det vil jeg begynde på, og det vil jeg så opfordre alle jer andre til, fordi at ja, fordi det skal man jo altid. Det gør jeg også til, at jeg er ret i, men I skal ikke skrive, at man ikke skal gøre det, hvis I selv gør det. Fordi det er letterligt. Det er også lidt dobbeltmoralsk. Og jeg ved godt, at jeg lyder ret dum nu. Men det må I lige tage med. Ja. Vigtigste info for i dag. Men her om lidt smider jeg nogle flere videoer fra noget fysiktime, noget sammen med tøserne fra klassen. Kan jeg godt fortælle, at hvis I glor, så får I nogle ret gode grin alligevel, som noget, det godt kan være lidt plat humor. Og så kommer der en video i aften, mens jeg er til party. Har overtalt min far, så når man får min computer med, så jeg lige kan lægge en lille blok ind der. Så jeg lige kan se, hvordan det på nogenlunde foregår. Så det skal jeg faktisk glæde til, fordi det bliver faktisk sjovt, tror jeg. Eller det ved jeg, det gør. Det bliver meget sjovt. Så især at se den, det bliver bare endnu mere grineren, fordi I kan sidde og grine os. Altså, vi kan ikke sidde og grine jer. Så jeg ved, jeg kommer til at kalde mig for langt, men anyways. Så det er jo weekend. Så må jeg sgu, ja, i min weekend. Så skal jeg også fest i dag. Og i morgen.
Der skal jeg ligge sten tømmermænd sammen med Maria, og så tror jeg skal hjem, og skal jeg bare ikke slappe af en dag. Regner med at få et eller andet pizza, eller andet brød, den der rundt til plejelse af tømmermænd, eller sådan bullshit. Søndag, der står den stort set på dansk stil og matematik aflevering, som jeg skal lave for at få nogle gode karakterer. Og det er jo meget dejligt. Det skal man, for ellers får du sådan nederen uddannelse og det er noget med at være sådan en bums på bistand. Nej, jeg siger ikke, at man er bums, fordi man er på bistand. Jeg siger bare, at hvorfor ikke hellere få et fedt job, hvor man får god løn, sådan så man har penge til det, man nu vil have, i stedet for at få de der 15.000 om måneden. Nærmest ikke har råd til at skrive, fordi så er der husleje, så er der telefonen, og så er der el og licens til tv og internet. Og så pas jeres lektier. Ja, det er også dobbeltmoral, skal sige det, hvis jeg ikke selv gør det. Men det gør jeg jo så også nu. Det er ikke nogen grund til, fordi at jeg har faktisk rigtig hårdt, når jeg startede 9. og fik alle de andre 8 år. 0. til 8. klasse. Jeg har ikke taget mig sammen overhovedet, jeg har ikke lavet lektier, jeg har pjekket rigtig meget, men det laver jeg om på nu. Fordi jeg gider sgu da ikke vokse op og på bistand og ja, nej. Og det tror jeg da heller ikke nogen af jer andre, der synes er særlig spændende. Så får jeg ikke bare lige knokle i skolen og få et fedt job med en total nice løn. Bare et godt råd. Måske. Brug det eller lade være, I får det bare bedst ved at bruge det, fordi at der er sgu da ikke nogen af jer, der gider hvorfor gå på bistand. Eller kontanthjælp, eller hvad fuck det der hedder, altså. Jeg tror jeg sgu da ikke, at nogen af jer, der gider heller. Jeg tror da hellere, at I vil have et fedt job, når I bliver voksen, og kan leve det der luksusliv. Og det der med at tage flexlån. No way. Don't do it. Don't do it. Fordi så betaler du kun renterne. Hvis du tager det der lån, jeg kan ikke huske, nej, det er ikke engang en lån, tror jeg. Så betaler du cirka 12.000 eller sådan om måneden, men så betaler du af på hus, du betaler også, du betaler renterne, du betaler også selve huset også, så du kommer til at eje dit hus på et eller andet tidspunkt. Men det der flexlån, betaler du kun renterne, så du ejer stort set næsten ikke noget i dit hus, når det er. Klogere fra en lille 15-årig pige alligevel, synes jeg. Ej, det er en god dag i dag. Høj IQ og alt muligt. Gør vi noget ved senere. Men ja, nu er den kommet ud. Nej! For helvede. Så skal du ikke trække dig ind igen, når jeg samler det op, vel? Nicole skal jo se dig. Så holder den bare sådan her i hånden, så må jeg lige opdage, når den går ud. Udover at jeg skal stoppe med at snakke det lidt. Nu har jeg snakket 8 minutter og cirka 20 sekunder. Og det tror jeg også bliver ret trættende for jer alligevel at sidde og høre på, at jeg bare lukker en masse pis ud om, at jeg er så skide klog og alt muligt pis. Og lige noget lort samtidig med intet make-up, og håret har bare en fucking dårlig pigdag, og den har en dårlig hårdag. Det skal jeg have gjort noget ved, inden jeg skal derover om 4-5 timer. Jeg skal også have pakket. Men det har jeg i hvert fald skilt, så kan I måske få lov til at se padde på et eller andet tidspunkt. Men det var heller ikke til ære for jer. Det var egentlig til ære for søde Nicole, som går i min dejlige klasse. Sammen med alle de andre skoletøser. My girls. Men ja. 9 minutter nu. Hvordan kan jeg snakke så lang tid? Hvad? Hvordan kan det være? Og det er padde. Det er padde. Det er fordi den er grim, tror jeg. Whatever. Men anyways, så må I da have en god weekend, og der kommer i hvert fald den der, et eller andet druk noget op her senere. Så kan I se mig være landeglad idiot. Men hvis I gider at se den, kan I da bare lade være, altså. Men nu vil jeg pakke mine ting, så jeg kommer over til Maria om nogle timer, og så vil jeg gå i bad og få fikset det her lortdækgarn og få noget tøj på. Og der hørte I lige sige, at der skrev til mig på min sim. Det vil jeg faktisk også gerne svare på lidt. Så derfor skal jeg stoppe denne video, for jeg har snakket 10 minutter faktisk.
synes tiden går hurtigt, når man sidder og laver sådan noget her. Og det er egentlig ret underligt, for jeg ikke rigtig noget at snakke om. Jeg sidder og finder på det hele sådan undervejs, så jeg kan jo ikke planlægge, hvad jeg skal sige. Så nu vil jeg da lige få ordnet mine ting og pakket og komme i bad og finde noget tøj frem og finde de der nice sko, som står et eller andet sted. Står faktisk lige nede på gulvet. Finde dem frem og komme i noget andet tøj og ordne mine ting. Det tager jo også lige nogle timer. Men ja, så må I da have en god weekend, og så ligger jeg noget i dag igen senere, så får jeg se mig og Maria med tømmermænd i morgen. Og søndag skal jeg nok ligge en lille 3 minutters blok ud af mig, der laver lektier eller et eller andet bullshit på søndag. Nu må vi se. Og Nicole, undskyld at den ikke gider at poppe ud, så du kan se den, men den er altså lige her. Og den akvarie er lige der, og den er smadret. Så værsgo. Så må I have en god weekend, og hvis, ja, jeg ligger nogen uge senere, så ciao.